TV2 i marts. Frankie har AIDS. Han søger hjælp hos alternative helbredere, der siger, de kan kurere ham. Faktoren følger Frankie. Drinky. Smukke thailandske piger. Og dog, for de her er ladyboys. Teenage-drenge, der deltager i skønhedskonkurrencer for transvestitter, i håb om en gylden fremtid. TV2-sporten går tæt på manden bag Gert Bo Jacobsen, boksepromoter Mogens Palle og hans forretningsmetoder i dansk professionel boksning. Palle alene i verden. Jack Nicholson i Stephen Kings gyser The Shining. En families blodige mareridt på ondskabens hotel. En eventyrserie, der rammer plet hos hele familien. Med krydsede klinger. Spænding, drama og romantik i middelalderens England. En rigtig svindlerkomedie. Ham her har snydt fire andre for en million. Men nu vil de tage fusen på ham. For stjålne penge varer ikke længe. Basser og biser. To kammerater melder sig til hæren. Men til deres store forskrækkelse bliver de også sendt i krig. En komedie af holdet bag Ghostbusters. Miniserie om en ung læge på en eksotisk ø i Stillehavet. Han slås mod sygdom og overtro på øen. Men hvem kan hele hans knuste hjerte på den anden side af paradis? Catherine Hepburn i sin sidste film med Spencer Tracy. Gæt, hvem der kommer til middag. En af filmene i en Catherine Hepburn-kavalkade i marts. Du lort. Det har du altid været. Gita Nørby, Fritz Helmut og Henning Moritsen i Dansen med Regitze. Oscar-nomineret film om to menneskers kærlighed og ægteskab. TV2 i marts. Hundestejlen hører til de fisk, der tror, den er en fugl. Det ses tydeligt af, at når hannen kommer i brunst, kribes han af en ubændig trang til at bygge rede. Han køber en byggegrund, sætter skilte op om, at det er en byggeplads, og begynder at samle sten og alskens ravelse sammen. Han svinger murskeen med flid. Når blikkenslagerarbejdet er færdigt, og der er installeret telefon, tager han sine mest sexede badebukser på og haster beslutsomt hen til nærmeste svømmehal. Her vrimler det med unge damer, der får svømmeundervisning. Vor helt springer elegant ud fra 10 meter vippen og pisker vandet til skum med magtfulde svømmetag. Pigerne er besvimelsen nær beundring. Vor helt lader sig ikke mærke med noget, men stiller sig op foran dem og vrikker med underkroppen i sexede bevægelser. Den første, der hopper i bassinet, får chancen for at blive den udvalgte. Men hermed er hendes lykke ikke gjort. For hun skal bevise, at hun kan bruge sin underkrop som en rigtig hundestejle. Hvis hun fejler, hæver manden øjeblikkelig forlovelsen. Men forstår hun at vrikke, inviterer han hende hjem til en drink. Hun siger undseligt ja. Da de kommer hjem til ham, anviser han hende galant, hvor hoveddøren er, så hun ikke kommer ind ad bagvejen. Han skal lige se, om der har været 20 på spil, og damen følger ivrigt efter for at komme til at se, hvordan brudgommen bor. Da der ikke er plads til dem begge to derinde, hopper vor helt ud af vinduet og svømmer om bagved, hvor hendes hale stikker frem. Han stryger hende blidt med snuden, så hun begynder at gyde. Men så er idyllen forbi. For at komme til at befrugte æggene, smider han hende ud.
I løbet af et øjeblik har stakkelen ikke bare mistet hjem og mand, men er også frataget forældremyndigheden. Og skurkens eneste kommentar er, der blev du hunde stejle med narret. Inden vi slukker og lukker lidt om, hvad TV2 kan byde på i morgen. Bodil Kjær, Gita Nørby og Ebbe Rode er blandt dem, der i morgen kl. 14 fortæller om deres oplevelser med en af Dansk Teaters store personligheder, Sam Besekov, som selv fortæller om sit eventyrlige liv som Guds gøjler. Et gensyn fra den 9. februar. 15:40 Europacup håndbold, direkte fra Sydøstfynshallen, hvor det eneste danske hold, der er tilbage i turneringen GOG's kvinder, spiller kvartfinale mod TUS Valle Bremen. Klokken 17 har Bubber en aftale med de yngste seere. Den lyder på nye historier fra badekarret. Fra de lidt større badefaciliteter ud for Hollywood sender vi en episode af dramaserien Baywatch 1740. Og derefter lykkehjulet, 19-nyhederne og sportsnyhederne. 19:30 indslag fra hele landet i Se der sket. Fra København blandt andet om et elgammelt brætspil, der har fået en forbløffende renaissance. En hver café med respekt for sig selv må i dag nødvendigvis kunne låne gæsterne et backgammon-spil. Johnny Reimer har et andet spil, som han i morgen aften har lukket Elin Reimer og Kirsten Faubel til at deltage i. Det er kun for sjov, og det er 20:05. Det er til gengæld et risikabelt spil, den unge Indiana Jones havner i, på en rejse til Indien i 1910. Sammen med sin guvernante prøver han at afsløre et groft tilfælde af religiøs svindel, og det bliver de ikke populære på. Indiana Jones på eventyr 2040. Og så er der mere sport om lidt. 21:30 TV2's lørdagssatire med Ditte Gråbøl, Claus Bure og kompagni. En seksolog, en tv-vært og en politiker er gæster hos Meyerheim. Mød Janni Helle, Synnøve Sø og Arne Melchior kl. 22. Vi slutter aften med en kriminalfilm af John Cassavetes. Denne dreng står på mafiaens dødsliste. De myrder hans familie for at få fat på noget, drengen nu gemmer på. Angst flygter han sammen med naboen Gloria. No, we're not interested in you. All we want is the book and the kid. What are you gonna do? Shoot a 6-year-old Puerto Rican kid on the street? Gloria kender metoderne. I got my gun. It's nothing for me to blow someone's brains out, believe me. I just hope it's someone I know. Den tidligere mafiaelskerinde må nu både være mor for den lille Phil og forsøge at beskytte ham mod lejemorderne. Gloria, lørdag 22:40 her på TV2. Og filmen varer til 20 minutter i 1. Vi er tilbage kl. 14 i morgen eftermiddag. Her siger TV2 på gensyn, og tak for i aften.